Det, jeg befinder mig i her, det er den nye havnetunnel under Københavns Havn. Ikke den i medierne meget omtalte trafiktunnel, men den i medierne knap så omtalte fjernvarmetunnel. Københavns Energis produktionsselskab Vattenfall skal lave en tunnel 4 km lang. Det er en boret tunnel fra Amagerværket til Adelgade og videre til Fredensgade. Det er et kolossalt og et fantastisk projekt. Inde i det tunnelrør her, der skal der være en hel række installationer. Og for at kunne gøre det, så skal man bruge en hel del ting. Man skal bruge nogle penge, de er på plads. Man skal bruge en række materialer, de er på vej. Men først og fremmest, så skal man hos KLR Entreprise, som er dem, der står for hele indretningen af tunnelen her, bruge det store forkromede overblik. Og det overblik, Erik, det har du, fordi du er projektchef. Det er rigtigt. Det er noget af en kolossal opgave, det her. Ja, det er en kæmpe stor opgave. Ja. Det er meget krævende, når man skal bygge tunneler, og man skal fylde så mange installationer ned i dem. Det er, som vi selv har gået turen her igennem, så skal alting faktisk bæres ind eller køres ind. Så der er en stor logistikopgave i det. Det, som tunnelen benyttes til, det er at bringe fjernvarme ind. Men der er en masse hjælpeinstallationer for, at selve tunnelen den kommer til at virke sådan, som den skal. Blandt andet ventilation og elforsyning osv. Må jeg så høre en gang sådan ganske kort, hvem er det, der står for de forskellige dele af entreprisen her? KLR er jo en del af Kemper Lauritsen-koncernen, og KLR står for at lave fælles teknikentrepriser. Og det vil sige, at vi samler koncernens virksomheder under en fælles kasket. Kemper Lauritsen, som jo er en installationsvirksomhed inden for el, så er det LH Rørbyg, som er et VVS- og rørvirksomhed, og så Klimodan, som er en ventilationsvirksomhed. Erik, det her det må være Danmarks historiens tredje største tunnelprojekt, eller noget i den stil, i hvert fald når vi snakker borede tunneler. I hvert fald når vi snakker borede tunneler, ja. Hvad er dimensionerne i det her? Der er 40 meter ned her, så det er en rigtig dyb tunnel. Så hvis vi skulle sammenligne den her tunnel med en tunnel, som de fleste kender, så metrotunnelen, så ligger den cirka 20-30 meter nede. Vores tunnel er så lavet efter det samme princip, men den er en lille smule mindre. Den er cirka en halv meter mindre i diameter, set i forhold til metrotunnelen. Der er en tunneldel, som går fra Amagerværket ind til Adelgade, og så fra Adelgade, så går den så videre op til Fredensgade, op på Fredenspark ved Rigshospitalet. Ja. Når vi er nået herind til, så er det jo der, hvor vi distribuerer fra, og så skal det videre ud østover til Østerbro. Ja. Og en del af det vil simpelthen gå op her, og blive sendt ud i byen heroppe. Ja. Det vi ser her, det er de første arbejder, der foregår i tunnelen. Det er ventilationskanalerne. Og de er simpelthen blevet lagt nøje ind i rækkefølge, sådan som de skal lægges op. Og så bliver montagen foretaget derfra. Så vil der være landmåler, der måler ud til stål. Og så vil der være skinner og stålarbejder, og i den sidste ende rørarbejder, der foregår. Hvordan sikrer du dig, at alle de her sjak ikke kommer til at gå og trampe oven i hinanden? Ja, det skal man følge meget op på, og der har vi lavet en særlig planlægning, sådan, hvor man har en plan, som faktisk viser hele tunnelen i sin længde, og hvor man så nøje kan føre de forskellige aktiviteter ind og holde øje med, at de ikke krydser hinanden, hvis de nu arbejder i et forskelligt tempo. Så det kræver en nøje planlægning og opfølgning hele tiden. Men I er så langt, så der allerede er forskellige faser af arbejdet i gang ned igennem røret her. Ja. Skal vi ikke gå en tur ned og kigge på det? Synes jeg. Ja. Står der sådan en underlig gul indretning her midt i det. Jeg vil ikke have en chance for at regne ud, hvad det er, men det kan du sikkert fortælle mig. Ja, men det er også noget af et stykke specialværktøj. Det er en borelærer, som er lavet specielt til den her tunnel, for at man helt nøjagtigt ud for de mål, som landmåleren har sat, kan få boret de helt rigtige huller til stålet. Ja. Det er med nogle meget tætte tolerancer, så det skal være det helt rigtige sted. Og det foregår simpelthen igennem de huller, man kan se der. Og hvis man kigger i krydset deroppe, er det et sigtekorn, som nøje sættes på de punkter, der er afsat. Så man simpelthen inden for ganske få millimeter kan få boret de helt rigtige huller i tunnelen. Der skal bores mange huller. Så det kører simpelthen det her lærer igennem. Lige nu er der så ikke boremaskiner på, fordi det skal til at flyttes ned til den næste sted, hvor der skal sættes stål. Hvordan kan det være, når vi er oppe i så relativt store dimensioner, som vi er, at det skal være så nøjagtigt? Jamen, det er faktisk fordi, at man har valgt at lave tunnelen sådan selvfølgelig, så alting er fuldstændig optimeret. Og det gør også, at størrelsen er ikke så stor. Og det vil sige, at det sætter store krav til, at stålet det
er meget, meget lige, så der ikke skal optage nogle kræfter af, at røret skal bøje lidt, eller det skal noget set i forhold til. Fordi så bliver konstruktionerne simpelthen ikke stærke nok. Når man putter varme på rørene senere hen, så vil der ske store varmeudvidelser, og tingene vil bevæge sig i forhold til hinanden, og der er rigtig mange kræfter i spil. Derfor er det meget, meget vigtigt, at det er meget nøjagtigt. Ja, Jekvan, så er vi her faktisk ret præcist halvvejs i det længste af de 2 tunnelben her, der går fra Amagerværket og til Adelgade. Og her midtvejs, der har I støbt en port. Jamen det er et fikspunkt, som skal holde fast i rørene. Når de bliver varme og når de bliver kolde, jamen, så udvider metallet sig. Det er en temmelig stor udvidelse, når man har sådan en lang tunnel, flere meter. Ja, jeg tror, jeg læste helt op til 9 meter. Helt op til 9 meter, ja. Det, der er meningen med denne her, er simpelthen, at man her i midten af tunnelen holder rørene fast i en position, så man har styr på, hvordan den udvidelse foregår. Den foregår så til hver side. Der bliver simpelthen svejst noget på, sådan at røret ikke kan bevæge sig igennem den her. Og ellers så ligger rørene jo på ruller, så at det kan tage den udvidelse og den sammentrækning, der vil være, og der fremkommer igennem sig. Vi har et lille minitog, hvor der er kran på, så man kan krane de forskellige stål rundt. De er selvfølgelig så tunge, så man ikke lige kan håndtere dem. Det er så helt blandt skinnerne til det tog der? Det er simpelthen skinnerne til det tog, der kommer der. De er ved at, med den lille kran og sætte det næste stativ op, som er det dobbelt-T, man kan se bagved. Ja. Og den aktivitet, der foregår længere nede bagved med laser, jamen det er så finjusteringen af den. Ja. Igen, udover at det er meget nøje afsat, så laver man den sidste finjustering og nivellerer det op med laser, så man er helt sikker på, at det er helt rigtigt. 4 stativer om dagen kan de lave på cirka 10 timer. Ja. Vi siger tak for denne gang og vender tilbage ved en senere lejlighed, blandt andet for at se, hvordan de store fjernvarmerør trækkes ind i tunnelen.